fyrir að hann vant svo Okay. Okay, lad mig lige vise jer, hvad, ja, hvad vi har at gøre med her. Vi har jo selvfølgelig den her. Frozen. Okay, så ser vi først, hvad pop den her. Ja, men lidt nærmere end den. Den her. De er silikone begge to. Og har vi den her. Plastik, sådan lidt mere basic en. Hvor det sådan, så, hvor sådan slags diamanter, sådan lidt smule diamantagt, men ikke så diamanter, det er spændende. Så vi starter med den helt vildt kedelige. Så har vi bare lige med at stille her på. Og så åbner vi lige. Stiller den her lige så stille ned. Så fylder vi den med den her hjerteformel. Fordi man skal kunne holde til det, fordi et chokolade skal jo også køle. Okay, jeg spiller ikke meget, men tager vi bare lige op. Sådan der. Come back for your souls in like 4 hours.